Hvad laver vi, Brix? Vi laver gorilla marketing. Ligesom aben. Det er ligesom aben. Hvordan siger aben? Nå, vi er på... hvad er vi på? Digitaliseringsmessen i Nyborg. Jeg tror, vi talte i munden på hinanden, så prøv lige igen. Digitaliseringsmessen i Nyborg. Yes. Og vi har lavet nogle postkort med nogle fine sæbekasser. Som man også kan se på signaldigital.com. Yes. Og der er flere af dem. Der er også en open source, badabing, og så er der en lille open source giver god økonomi i dårlige tider. Der er noget design. Motherfucker. Webdesign. Og så webdesign er et spørgsmål om liv eller død. Fantastisk. Og open. Nå, det var den, vi havde. Web 2.0. Den har vi ikke. Den er simpelthen klistret fast i bordet. Ja, der kan I se. Hvorfor den klistret fast i bordet? Det er fordi, vi vil irritere en masse folk. Nej, vi vil ikke irritere dem. Vi vil drille dem en lille smule. Og så vil vi have deres opmærksomhed. Prøve at skabe noget awareness, tror jeg det hedder. Ja. Vi bestemte os for, at på digitaliseringsmessen, vi er nok klassens tykke. Nej. Nej, I ved, hvad jeg mener. Vi bestemte os for, at vi skulle nok skille os lidt ud alligevel, så vi har tænkt os at gøre det lidt videre ved at drille nogle mennesker. Men hvor hænger vi dem ikke op henne? Det sad vi og talte om før. Der var nogle steder, hvor vi... Jeg tror, vi lader være med at røre de andre udstillers stande. Ja, det er simpelthen vores samvittighed bød os det ikke. De har betalt mange penge, og så uvenner gad vi heller ikke være med folk. Bare en lille bit smule. Prøv bare at skaffe noget PR, ikke? Jo, fordi al PR er... Ja, ret meget PR. Rimelig meget PR, faktisk. Så kom den også på video. Præcis. Jeg synes stadig, den er god. Nå, nu hopper vi ud og gorillaer den lidt. Jamen, fortæl mig lige, hvad vi gør med videoen her bagefter. Den skal på Vimeo. Det skal den nok ikke, fordi vi har ikke nogen Vimeo-app, men... Så skal den nok på YouTube, tror jeg. Så skal den nok på YouTube. Og så var det du før, da vi øvede, der sagde du hej til YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube.